Godt nok. Lad os tage afsted nu. Nummer 7 eller hvad? Jeg hørte over lige, at der er bare sådan et stort hus. Og der er bare vagter, og vi må snige os. Nej, vi skal bare købe en af de der passerkort for 200 kroner. Ja, køb nogle legetøj eller hvad? Og hvis de ikke siger, at rigtigt, så er det bare ikke det. Ah, det er for groft. Vi sniger søn igennem taget. Lad os komme derhen. Okay. Hey, gå ind der. Hey, you! Hvad var det? De er op som en gammel mand, som kan give svar på næsten alt. Han bor på Mælkevej nummer 7 i en stor lejlighed. Der står mange vagter. Ham. Jeg skal lige nu hen med en cola. Vi ses, venner. Kom efter dem. Er det dig? Vi har nogle zombierne helt efter os. Er der noget, vi kan gøre? Ja, der er 1000 km væk fra her. For helvede, 1000? Ja. Fuck. Og der kan ikke komme zombier derind. Der er så kraftgodt. Der er ikke noget. Okay, skal man gøre noget specielt? Er der nogle udfordringer? Ja, der er mange. I skal følge den sti derude, som hedder Tistedvejen. Og så skal I gå hen, og så er der en hel masse fælder, og til sidst vil I komme derhen efter 1000 km. Okay. Farvel og tak! Ja,
Og større. Skal man bakke? Ja. Flyt dig. Benny, eller hvad? Hvor skal jeg flytte? Flyt dig nu bare. Okay. Ej, det er